kom, så du hentede fik bedt mig om. Og du kom skam forbi mit vindue i går, men du så ikke mig, min ven. Og du kom her forbi mit vindue i går, og forsvandt så du ved hvorhen. Med den grå målvej, der går hen, med sit blik mod havets blå, sidder der en bønne pige, og kun mig hun tænker på. Vi skal palme suset, høres klokker høj. Kom igen, soldat fra himlen, kom igen til Mandalay. Den vej til Mandalay er fortidens gamle vej. Husker du, da guiden stod fra Rangoon til Mandalay? Og den vej til Mandalay, fuld af flyg og fiskevej, og hvor solen rød som tår fra Bikina-bugtens kaj. Gul var hun, hvidt var skridtet, som min bømme jeg omforgav. Subiauda hed hun samme navn, som Tibers dronning har. På en hvid sirut hun røg, og første gang hun for mig stod, og hun østede kristne kyssen på en hedens kravkosvåg. Goddag og velkommen til påskefrokost. Påske har jo også noget med forår at gøre. Det er i hvert fald, selvom påsken sådan falder meget forskelligt fra år til år, så er der næsten altid forår på vej, når påsken er der. Og prøv lige at kigge ud af vinduet. Det må være foråret, der er på vej. Er I ikke sikre på det? Solen skinner helt fantastisk udenfor. Vi turde dog ikke dække op udenfor, det var måske lige koldt nok. Så vi er herinde ved en fantastisk hyggelig bordopdækning, som nogle medarbejdere har gået og sat i sving her i morges. Så tak for det til alle dem, der har været med til det. Det at holde påskefrokost, det er jo en rigtig, rigtig god tradition. Både sådan der, hvor I har levet jeres liv før, derhjemme har I sikkert været vant til at invitere familien, børn, børnebørn, oldebørn, hvad ved jeg, til påskefrokost. Og nogle gange er I sikkert også blevet inviteret ud til påskefrokost. I dag har vi inviteret hele Poppelbo-familien til påskefrokost. Så vi er sådan cirka 70 mennesker herinde, der skal sidde og have det rigtig, rigtig hyggeligt sammen. Vi skal have noget god mad. Hvis jeg nu prøver at fortælle jer lidt om, hvad I skal have, så kan I sådan sætte maven lidt til at økonomisere med det. Vi skal have nogle hjemmelavede stegte sild med varme, bløde løg ovenpå. Så skal vi have fiskefilet med remoulade og citron. Så skal vi have en rigtig god gammel påskeret, som jeg i hvert fald kan huske, jeg har fået til alle påskefrokoster lige siden jeg var barn. Den hedder nemlig skidende æg. Og det er sådan nogle dejlige kogte æg, som ligger nede i sådan en lidt stærk dejlig sennepsovs og med noget bacon ovenpå. Så skal vi have mørbrødbøffer i flødesovs. Og så skal vi have citronfromage, der er farven fra påsken i hvert fald med igennem. Og så skal vi have en lille sød overraskelse til kaffen. Lyder det ikke godt? Ja, det synes jeg også, det gør. Nu skal I bare høre, at vi gør fuldstændig ligesom vi plejer. Alle retter, helt fra stegte sild til sød overraskelse til kaffen, det bliver simpelthen budt rundt ved bordene af personalet. Jeg ved godt, jeg har sagt det rigtig mange gange, men jeg ved også, der sidder nogle nye her i dag. Så når vi gør det, så jeg kalder på de personaler, der skal komme op og hjælpe mig, sådan lidt på skift. Så byder man fadene rundt, og det, der ikke bliver taget, det skal tilbage til køkkenet. Og det er simpelthen for ikke bagefter skal smide noget, der ikke er blevet rørt ved i skraldespanden. Det synes vi er lidt ærgerligt, ikke? Så sådan for at tænke i den her tanke, at vi ikke smider mad ud i skraldespanden, så er det sådan, vi gør. Og jeg skal nok sørge for at fordele opgaverne lidt retfærdigt. Til enhver god fest, der hører der rigtig god musik.
Vi kender efterhånden Tom alle sammen rigtig, rigtig godt, i hvert fald de fleste af os, og han har sat gang i rigtig mange fester i Poppelbo og Lærkebo, så sent som i går i Lærkebo. Skal vi ikke give ham en ordentlig hånd? Han har sådan lidt ry for at spille sådan lidt stille og rolig her under middagen, men lige pludselig, så kan han godt finde på at gå lidt amok herop. Så er det bare med at byde nogen ud på dansegulvet her. Fordi det er jo den måde, vi får banket maven sådan lidt på plads og får noget god motion. Der er jo mange, der ikke har været til gymnastik i dag. Så kan vi komme ud og få en lille sving om. Og det er både for beboere, personale og pårørende og frivillige og alle, der er med. Så bare se at få gang i benene, når vi når dertil. Der er jo en hel masse, der skal med til at lave sådan nogle fine rammer, som der er her i dag. Der er dem, der har dækket bord. Der er nogle frivillige, som stiller op og er med til, at vi har mange hænder og god hygge ude ved bordene, eller er med til at filme. Og der er en masse medarbejdere, der har sørget for, at alle jer ser så fantastisk blændende ud. Så rammerne er lagt for en rigtig god fest. Rigtig god fornøjelse til jer alle sammen. Anja, de skal bydes rundt, og hvis der bliver noget til over, så skal du igen. Men du er en rolig. Du er ikke nok igen. Derfor må du gå din egen vej. Du siger, at du har fået en anden ven. Hvad jeg frygtede mest er hent mig nu igen. Du fortæller ligesom sidst, at den store kærlighed. Okay, min blomst, behold ham blot i fred. Tak for sjældent, et bælge, et tikkende. Dans til mennesker forbi. Og så tag, når vi gerne slappe af et øjeblik. Lad os lægge os på min sovesofa og slå der med botanik. Sammen i tusind andre, der gør det samme i nat. Sammen, alene og forladt. Og når morgendukken den falder, så går de alle hver for sig. Så sig tak, fordi de ville danse for mig. Danse for mig, danse for mig. Tak fordi de ville danse for mig. Wow, wow, wow. Everybody in the house up, dance to the house. Kom så Bjarne, fyr den af. Du var smuk som en guld, fiks på fingre. Og kærlighed falder flimmerne. Er der fulgte med mig hen til mit hotel. Nat på Chinson, hvor det var borsk. Jeg kan mærke skængstubørne på mit kind. Når det sammen som er der i min dør. La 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 wow wow. The other night, dear, as I lay sleeping, I dreamt I held you
in my arms. But when I walked in, I was mistaken. So I hung my head and I cried. You are my sunshine, my only sunshine. You make me happy when skies are gray. You'll never know, dear, how much I love